Hej, mit navn det er Tobias, og nu vil jeg vise mit løbehjul. Ja. Her har vi så en skatescooterbar med en møtrik og en skrue her. Ja, det er rigtig godt. Så har vi en skatescooter clamp. Rigtig god, med en skrue. Og så har vi det her Razer headset. Pro headset, det er rigtig godt. Finder rigtig dårligt. Så har vi den her Razer Pro Fog. Den er god. Og så har vi det her Razer Ultra Pro Low hjul. Ja, og så har vi den her Razer Headtube med en mekanisme her, som gør, at den ikke rasler. Så har vi Razer Deck, Razer Grip Tape, Eagle 100 mm hjul med en homemade pack. Og det var mit løbehjul, og nu skal I lige se et flat træk her. Okay, jeg vender mig lige her, så I kan se det. Ja, verdens bedste det her.